af Jonathan Gravmøller og Ruth Kabel. Har du nogensinde været på vej over Storebæltsbroen og følt dig fristet til at tage et stop på øen i midten? Det er der rigtig mange, der har. Den er lidt hemmelig, for den har været lidt forbudt, hvor der for eksempel har været et pigehjem derovre. Det gør, at man bliver lidt ekstra nysgerrig. Hvert år kan Nyborg Kommune tilbyde 25 busture til Sprogø. Man må nemlig ikke selv køre ned på øen, så derfor foregår visitter igennem guidede ture. Og dem er der ingen problemer med at få solgt. De er utroligt populære. Det er også fordi, det er et sted, du ikke bare kan komme til. Så der er ventelister på gruppeture på op til halvandet år. Også de individuelle ture bliver revet væk, fortæller Sanne Andersen, der er turistchef i Nyborg Kommune. Turene er guidede, så man får hele øens historie med, og det er med til at øge opmærksomheden. Den er lidt hemmelig, for den har været lidt forbudt, hvor der for eksempel har været et pigehjem derovre. Det gør, at man bliver lidt ekstra nysgerrig, siger Sanne Andersen. Udover Nyborg Kommune tilbydes turen også af Visit Vestjylland, hvor mange turister, der får lov til at besøge Sprogø, bliver bestemt af A.S. Storebælt. Det er der en god grund til, forklarer Jan Lyngsø, der er driftsleder hos Sund og Bælt. Øen er flot. Særligt i det gode vejr, hvor den er grøn og med masser af fugle. Vi ønsker ikke, at den bliver overbelastet af mennesker, for det vil gå ud over fuglelivet. Så har vi et teknisk anlæg til jernbanen, og det ønsker vi ikke, at nogen skal komme for tæt på, siger han. Læs også, krigsveteraner i job på Sprogø. Naturen giver ro i hovedet. Sprogø har smuk natur og et rigt dyreliv. Derfor er der begrænsninger på, hvor mange turister, der må besøge øen. Foto, Ruth Kabel, DR Fyn. Farlig infrastruktur. Det at komme til og fra øen er faktisk ikke så let, som man skulle tro. Derfor har man netop færdiggjort nogle nye og længere til- og frakørselsramper. Førhen var det en meget kort vej på 20 meter med fuldt stop. Der skulle man køre fra 0 til 110 km i timen. Det krævede viden, forklarer Jan Lyngsø. Det gav anledning til farlige situationer, når folk, der ikke var vant til at køre der, skulle flette ind med de øvrige bilister på motorvejsbroen. Det er ikke hvem som helst, som kan køre fra 0-110 km i timen på 20 meter. Det kræver viden, mener Jan Lyngsø. Derfor er der blevet anlagt et nyt til- og frakørselsanlæg. Foto, Ruth Kabel, DR Fyn. Jeg vil sige, at alle vores faste medarbejdere har lært det. Men hvis man er en ny medarbejder, gæst eller buschauffør, kan man godt have problemer, siger Jan Lyngsø. Siden broen åbnede for bilister den 14. juni 1998, er problemet blevet større. For 20 år siden var trafikbelastningen på ca. 20.000 køretøjer i døgnet. Det tal er i dag tæt på 37.000. Men nu er det forbedret, så det ligner det, man kender fra andre steder på motorvejen, forklarer Jan Lyngsø. Selvom det nu er blevet lettere at komme til og fra Sprogø, skal man ifølge Jan Lyngsø ikke forvente lettere adgang. Det er ikke meningen, at offentligheden skal kunne komme til og fra Sprogø. Det er et anlæg, vi har lavet for at forbedre vores egne til- og fra kørselsmuligheder, som er med til at skabe en større sikkerhed. Både for os, der arbejder her, og de firmaer, som hjælper os, forklarer han.